Okay. Så kører vi lige videre. Ja, det er ved nummer 14, tror jeg nok, det er. Bliver vi helt færdige med den? Er vi overhovedet startet på det? Okay. Det er hverken startet eller sluttet. Det kan man næsten ret. Det er næste skærm. Det er uendeligt. Ja, det må jeg spørge om senere. Loven for bevægelse. Martinus siger, at der er ikke noget i hele universet, som er lige linje. Det her, det ligner som om det er en lige linje, men det er faktisk, at nogen kan huske, hvor mange 100 meter, der er i en cirkel med radius på 100 meter. Men det ser ud for, som om det er en lige linje, ikke? Men det er det ikke. Det er alt på et kredsløb, alt på et kredsløb, altså alt har sådan nogle cirkulære bevægelser. Altså det evige lægeme, det har et hjerte, som ikke er nogen begyndelse. Derfor kan det heller aldrig nogensinde holde op med at være der. Fordi hvis der er begyndt, så skulle det også have en afslutning. Det er det, vi er, ifølge Martinus. Vi er et jeg med et evigt trinende princip, symboliseret med trekanten. Hver gang vi ser trekanten med Martinus-symbolet, så betyder det et levende væsen, som har en evig x1-hed, x2-hed og x3-hed. Hvad er det? Det er en evig noget, som er en evig skabeevne og noget evigt skabt. Det træningsprincippet, det er uadskilligt det enhed. Så når vi ser en trekant, så siger vi, det er et levende væsen, det der. Så kan vi begynde at læse symbolerne uden at læse tekster, ikke? Og har vi et levende væsen, vi har nogle strålekorser, nogle flammer, der udgår altså et eller andet fra det her levende væsen. En eller anden form for udstråling. Hvad er det, der udgår fra det levende væsen? Jamen, det er bevægelse, som går i kredsløb. Fra os til os. På alle mulige måder her. Store kredsløb, små kredsløb. Det er så smukt. Mellem, store. Og der er nogle kredsløb, der tager 100 millioner år, så er der nogen, der tager 2 sekunder, ikke? Nu tænker jeg lige på noget, nej, det kan jeg gøre. Så vender man tilbage til stille. Okay? Så, det evige læge, evighedslægen hedder det, ikke? Evighedslægen. Det er faktisk små. Ja. Jan? Hvordan kan det være, at det er din krop? Ja, altså vi har de her 6 inddelinger i det her lille, det er der er sådan små sorte streger, ikke? Ja. Det betyder, at kredsløbet går igennem alle de her 6 grundenergier, så der har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6 faser af bevægelse. Ja. Altså for eksempel, når vi sover, så går vi jo igennem de 6 livszoner, ikke? Som de besøgende, så vågner vi op, så er det helt ladt op med alle de der energier. Ikke? Det er som når vi dør, så går igennem alle energierne i søvn. Ja, alle rigerne. Ja. Wow, det vidste jeg ikke. Ja, så alle vores 6 grundenergilemmer bliver ladt op på den måde. Også når vi dør, så er det bare lidt længere, ikke? Så bliver vi lidt længere i rigerne. Men det vil sige, at hvis man har et vægud på, og bliver vækket unaturligt, så har man måske kun med at gennem 4,5. Ja, det skal man ikke gøre. Det er okay. Det skal man. Hvis jeg har et vægud, gå hjem, og så smider det stressmanden. Hør. Det gør vi i aften eller noget. Det gør vi. Ja. Altså, det behøver man ikke. Jeg har ikke haft vægud i ekstra antal år. Selvom jeg havde skiftet arbejdstider, så var det ikke nødvendigt. Nej, kender I det der, hvis, når I sætter vægudet? Så forventer jeg ligesom, når jeg skal op på det tidspunkt, så vågner man ind. Præcis, det var det, jeg gjorde. Ja. Ja. Og så kan man godt smide det væk. Ja. Jeg har et par fikkurser. Jamen, så kan det jo ikke sætte det, jo. Nej, men det er der ikke grund til. Ja.
Det er ikke muligt galt med at komme til tiden. Ja, og ja, man skal også, det er også det mindste onde, hvis man skal med flyveren et eller andet sted, man skal være 3 timer før lufthavnen, ikke? Og så der er nogen, hvis man sætter vækkeuret, så sover man bedre tid. Man ved jo, at vækkeuret ringer, så kan man bare sove og trappe af. Ja. Hvis man ikke har noget vækkeuret, og man skal nå flyveren, så... Hvad siger jeg? At du, jeres vækkeuret alle sammen, det virkede ikke? Jo, at vi havde 3 vækkeuret, eller 4, eller ikke huske det, og det gik vi stort alle sammen. Ja. Eller at vi overhørte dem. Eller at vi var stille på et eller andet. Ja. Det var det. Er der flere spørgsmål til det? Nej. Okay. Er der konsensus for, at der ikke er flere spørgsmål? Den er helt klar, den her. Ja, ja, vi fandt, hvad vi så, og det løsner vi. Det er jo godt. Ikke? Det er meget værd. Alt, hvad man sover, høster man. Det er det der med energien, bevægelsen, kommer fra stillheden, evigheden, går ud, går igennem i kredsløb, og så vender det tilbage. Så sker der en undfang i hjertet, ikke? Men undfanger bevægelsen, som jeg... Ja, det siger han ikke gravid. Der sker en undfangelse, så sker der en befrugtning sker der. Og så sker der, ja, befrugtning og undfangelse er det samme. Og så sker der jo inde i hjertet en modulation af bevægelsen, ikke? Fordi man er blevet klogere af den her bevægelse. Og så kommer der en ny fødsel af bevægelse, og hun udsender en ny bevægelse, ikke? Fordi man ligesom lærer noget, det er, måske skal jeg gøre sådan her i stedet for. Altså, på den måde bliver det hele tiden moduleret. Ja. Har det noget med moderenergien at gøre, af hensyn til farven? Evighedslægen. Men jeg blev spurgt om, hvorfor den er leder. Er det noget med moderenergi? Ja, det er lige det. Ja. Siger mange det. Ja, det mener jeg. Ja. Evighedslægen, det er fra moderenergi. Okay. Og skabe evne. Ja. Altså det er at skabe evne. Okay. Så urkraft. Næsten. Ja. Og så er det faktisk kugleformen. Altså, det er ikke en pandekage. Det er en kugle. Det er en kugle. Det er en kugleform. Altså, hvis vi vender det her, så kan vi se kuglen. Det er 3D. Er det ikke det, man kalder gravnøglen? Ja. Det ligner det, ja. Ja, det ligner rigtig meget garn. Ja, det gør det. Det er de garnlov, men det er lige midt. Hvad sagde du ikke med? Det er en garnlov, men det er lige lige midt. Ja. Så vi bare laver tværsnit af garnlov, det kan man se. Den er i bevægelse. Ja. Den er i bevægelse. Og den er evig. Ja, centret er det evige faste punkt, som ikke er i bevægelse. Men det er absolutte. Ud fra alt det er bevægelsen relativt til det center, vores lille jeg. Den som du er altid, som ikke har nogen begyndelse. Hvor? Ja. Man tænker på, at det er logik, at farven skal være leder for alt bevægelse må være en ekstra. Starten på bevægelsen være en X2-grad. Ja. Der var ingen bevægelse i X1, og X3-graden længere over. Altså, ja. Har vi passeret længsen ønsket. Ja. Ja. Derfor vil jeg også have valgt den farve. Altså, ja, det er for mig. Moderenergien forbinder X1 til X3. Ja. Ja. Mm. Ja. Ja. Det er samme. Moderenergien er uundværlig. Ja. I undfangelsen og fødslen, men der er en abort. Nej, der er ikke en abort, men der er jo en undfangelse, og så er der en vending. Er det ikke vending? Vendingen er energi, der kommer ind efter undfangelsen, og så fødslen af energi, ikke? Nej, afgivelsen. Ja. I X2. Det er jo det. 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 Det er
Hvad nummer er det her? 17, ikke? Nej, ikke helt. Jeg forstår det på. Reinkarnation. Nej, men det er også. Faseløb og årstider. I kan se, det er jo egentlig det samme, man ser, som vi var i beginning før, hvor vi så røntgenbilledet af hovedsymbolet, altså nummer 13, hvor vi har den her mørke skive, og så har vi en lys skive. Hvem er det? Ja. 22. Ja. Vi skal gennem til hovedsymbolet. Så her har vi så kombinationen af lys i det blå. Rige, altså intuitionsrigets guddom, den guddommelige verden, ikke så? Det der kombinationen af intuitionen, det er sådan. Vi kan se, at det er her, lyset kombinerer. Så, og så igen fra før kan vi se, at det er, hvor mørken kombinerer. Der er det er altså det dræbende princip, som kombinerer. Mørke. Det uhemmede dræbeprincip fra dyreriget, som er så blevet intellektualiseret og forbedret eller effektiviseret af menneskets intelligens, som der har enormt drabskapacitet, som menneskedyr. Men det er så kombinationen af mørke her, som vi ser dommedagen, Armageddon her, og det er fordi, at vi ikke er, vi skal jo ikke være langsomt med de to bogerne, og det får vi så her. Ja. Hvor vi kæmper, hvor vi balancen, ikke? Altså for overgangen fra dyreriget til menneskeriget lige her. Kan I se, der er lige meget grønt og gul. Ja, det er der jo faktisk hele vejen igennem, men altså. Der er jo ikke mere gul end grøn her, så det er lige god princip, man skal klare med det symbol. Men vi kan se, der er fire årstider, der er, ja, jeg vil gætte på det der sommer, ikke? I sommeren. Så må det være efteråret. Og så er det vinteren der. Så er det i mørket, ikke? Efterår og vinter her, det er mørkets kombination. Og så har vi foråret, grønne. Og så er sommeren, der alle frugterne er farver. Og så se den i solen. Eller måne, og så at det levedøgnet, forårslevedøgnet. Der er det en anden måde at illustrere den her figur på, hvor ikke det er bare at sige, jamen her er den fuld. Og her er den fulgte, og så her i midten, så er den her. Så er den her nede. Det er måske det der med gennemtrængningsevne, at intuitionen har den største gennemtrængningsevne. Det er mit gæt, jeg kan ikke huske, hvad det betyder. Og så de har lidt mindre. Og den, nej, det er ikke helt det. Den, jeg ved, det er ikke det samme, vi har været det. Marke? Jeg mener, at det rigtige menneskerige tilhører vinterzonen i forhold til årstidskredsløbet. Og det her, synes jeg, først stussede jeg over det, men så sætter jeg jo bare de åndelige rige, altså visdomsriget og det guddommelige rige og sælgesriget perspektiv, ikke? Altså hvad vi egentlig har at gøre med, og, altså så, som noget, vi næsten ikke kan fatte, når hvis, at, eller nej, når, altså når det rigtige menneskerige er i vinter, i sæsonen, ikke? Så kan du følge mig, altså vinteren, det er jo det der, hvor det er mest, dukket ned mørken, ikke? Ja. Og det kulminerer godt nok med dyreriget, men det fortsætter ikke i det rigtige menneskerige. Det er vinteren. Ja. Og så får du først foråret i visdomsriget. Ja. Og sommeren kulminerer i den guddommelige verden. Ja. Kulminationen. Ja, lige her faktisk. Og også i sag, ja. Ja. Det er jo 6 tilværelsesplaner og 4 årstider. Ja. Men det er jo egentlig underligt, at sommeren ikke kulminerer her, hvor der er mest lys. Jamen, det er sommeren. Det er sommeren i den guddommelige verden. Jamen, sådan er det jo også. Ja. Altså, det er jorden også. Og sommeren, den kulminerer jo ikke ved Sankt Hans. Og det er sommersolen. Nå. Og så kommer lyset. Ligesom. Så kommer høsten bag efter alle frugter, der er muligt. Ja. Okay. Ja. Ja. Det er også muligt. Ja. Men hvad betyder det så, at den her den er størst, og de her er lidt mindre? Den er latent. Altså, det er jo ikke det, det betyder jo ikke latent her. Det betyder, at den er lille, og så bliver den større. Og er det den, den er størst gennemtrængningsevne? Jamen, er det ikke dobbelt? Men det må vi finde ud af senere. Det må vi læse os til.
skæbnebuerne, det levende væsenes skæbnebuer. Her har vi et levende væsen. Ja, fordi der er en stjerne. Frekant. Ja. Så stjerne, ja. Okay. Og moderenergi ved den også. Er det moderenergi, det der? Almindelig din nubel, det er fortid, og det er kraften. Ja. Og her det er den nuværende inkarnation. Ja. Og så har vi de der liv mellem inkarnationerne. Her har vi liv, vi har levet tidligere, og her har vi fremtidigt liv, kommer til at leve. Og så har vi de der skæbnebuer, altså det vi udsender, som kommer tilbage i det her liv. Og så har vi noget, vi udsender, som kommer tilbage i næste liv. Så har vi noget, vi udsender, som kommer tilbage i to liv fra, og så videre. Ja. Den er ikke så svært. Og det er sjovt nok, Martinus har engang sagt, at vi er nogenlunde, hvis vi skal bruge tid, altså lige så længe døde, som vi har været levende. Ja. Altså, men det ses ikke af symbolerne. Der er det lille, det er altid meget mindre. Ja. Men det skal man ikke tage bogstaveligt. Nej, som tommelfinger rigtigt, så kan man sige, at man er cirka lige så længe i den åndelige verden, som man er. Altså man har været på den fysiske. Men af en eller anden grund har de altid de vide, hvad... Men der er undtagelser, for eksempel soldater, som har dræbt, når de er meget unge, eller tyskerne, så kommer de tilbage efter fra år og sådan noget, ikke? Så der er så også med børnefødsler. Ja. Så hvis man bliver abort, så kan man komme, så kan man få mange liv. Ja. Så man kan love en hel masse. Men der er ikke sådan lidt blandet, ikke? Som der har altså Martinus, han er ikke fortæller for abort. Nej, men man lærer jo noget, imens man er foster, gør man ikke også? Ja, det er noget med, at det levende væsen, som inkarnerer, altså skal til at inkarnere hos en kvinde, som er blevet befrugtet, ikke? Så tager det måske en måned, inden det levende væsen, altså det diskarnerede væsen, eller sjælen, som vil inkarnere, bestemmer sig for at inkarnere. Det skal lige se, at udvikler det her foster, så i orden, altså til at jeg inkarnerer. Så går der cirka en måned. Så begynder det at inkarnere, hvis det er i orden. Hvis det så på en eller anden måde bliver afbrudt, i form af en abort, så mange gange bliver det levende væsen, som skulle inkarnere i foster, bliver født som baby, det bliver hængende rundt omkring mor, indtil hun bliver gravid igen. Og så har det mindre kraft til at inkarnere i et nyt foster. Så det er lidt sådan, at det der med abort, ja, fri abort, det er bare, ja, det er prævention, ikke? Altså, men... Det er ikke prævention, men det skal... Ja, men så er der jo mange, der har det her. Ja, det er endelig så op til dem. Altså, vi skal have fri abort. Ja, det er en tvivl. Det er helt sikkert. Jeg tænkte også, det kan også... Der er kun en ekspert, der kan afgøre det, om det skal være abort eller ej, og det er kvinden. Ingen andre eksperter kan lave nej. Jeg siger bare, der er ingen regler, der er konsekvenser, så hvis man ved, hvad konsekvenserne er for en abort, så er det et uddannet valg. Der er jo ikke noget, der er tilfældigt, så må fosteret have den. Ja. Altså, ikke tilfældigt. Nej, men det kan regler. Det er det jo. Men hvis man ved konsekvenserne, så kan man sige, om det... Det kan der måske være noget af, men det er fuldstændig forkert. Det tror jeg ikke på. Altså, det kan man jo selv kende, ikke? Så kan det være, at jeg næste gang inkarnerer som en abort, og så må jeg tage den, ikke? Det er jo min, men altså, så er det det. Det kan jo være det mindste under, hvis man ikke har altså omstændighederne, så skal samfundet også tage ansvar for, hvis de skulle forbyde det, så skulle de jo også tage hånd om børnene, ikke? Jo. Og så længe de ikke gør det, så får de jo beslutte sig. Det er det mindste onde, man skal gå efter. Det mindste onde, det er, synes jeg også, at have som menneske sin egen suverænitet, altså sin egen bestemmelse. Mm. Jeg tror, at alle sammen vil have en abort, eller bliver en abort. Ja, på et tidspunkt også. Ja. Det mindste onde, det er, når vi går bort fra forplantningsseksualiteten og over til kammeratskabsseksualiteten. Der var liv i samme sekund. Undfangelsen, altså i en selvsendt møde, så er der liv. Og det er ikke godt at bryde det. Hvordan det ikke er godt, det svækker, altså det væsen, der er på vej ned. Men det væsen skæmmer, at det bliver påvirket af det. Det er ikke sjovt. Okay.
vi tror, vi skal lade ligge ved det, fordi det vil være kvinder at bestemme det, ikke? Altså, jo, så bestemmer vi alt det andet. Jeg synes, du skal tage og tale lidt, så det kan blive lidt mere menneske. Hvad fejler du? Jeg skal bare have mere med en gang i en dialog, jeg siger, at du siger på det nok. Jeg synes, du netop nærmest nedlægger den dialog. Så at jeg vil sige, at Kim Larsen har aldrig født, hvis aborten var blevet givet fri. Måske heller ikke. Det synger han jo. Det mener han også. Men altså, der var mange, som skulle have været med bort, som faktisk er blevet rigtig gode kunstner. Så vi vil savne, men vi savner en kunstner, og vi ved, at de har eksisteret. Vi bliver jo ikke sammen, fordi de ikke var der. Men altså, som Kaj siger der, at den der genstrømning af livet mellem det, når fosteret er ude, og manden har samlet med kvinden, og sidder ikke mødes. Ja, så når sjælen ikke er inkarneret i fosteret nu. Der er stadigvæk livskraft fra en eller anden foster op i åndeverdenen, som er på vej ned. At den vil svækkes, hvis man bliver en abort. Ja. Og det næste gang, hvis man også bliver en abort der, så... At det kan være meget, der kan inkarnere. Jo, selvfølgelig kan man det. Men man vil invalidisere det, kan man jo også. Det må jo stå på egen regning. Kraften besværer, så måske får man nogle kropsgæster. Hør lige her. Altså, mor prøvede på at lave abort på mig 2-3 gange. Så det er måske derfor, jeg er blevet en misfoster, fordi det lykkedes hende ikke at lave abort, fordi jeg ville det jo. Men hun forsøgte virkelig nogle gange. Og du er kvinden, der vandrer rundt, og så skulle jeg vandre bort. Og jeg tror ikke, vi kan læse os til noget sted i Martinus, at det har skrevet, hvor alvorligt det egentlig er. Lige fra, at der er nogen, der siger, at det er drab på at leve med liv, og det giver en alvorlig skæbnebølge. Andre siger, at det gør det ikke. Men jeg tror ikke, vi kan finde ud af, hvad han siger. Han har skrevet om det. Jamen, hvad har han skrevet? Det er mindst onde. Når jeg hvis der er voldtægt eller livsfare på moderen. Vi skal vælge det mindst onde, uanset hvad. Ja, det ved jeg. Voldtægt og livsfare på moderen. Der er ikke nogen skæld. Men at bruge det som prævention, der er spørgsmålet. Nej, det er ikke forkert. I to, I har det glade køn til at udtale jer om det der. Jeg tror også på, at der findes ret mange kvinder, som bruger det som prævention. Ikke i Danmark. Men jeg tror, man burde de sovjetunionen. Og andre metallistiske... Jeg tror heller ikke på, at det er... Nej, jeg tror, det er ikke. Jeg tror ikke, der er noget. Nej. Okay. On that note, så tror jeg, vi kører stille og roligt videre. Stille og roligt. Klovne manden. Og afløsningen på klovne. Nå, den kommer ikke bagefter. Hvad laver du? Det er der. Nå ja. Hvor vi er? Er vi ikke henne? Altså, det klemmer lidt. Vi er nummer 18. Ja, jeg vil se, vi så de her skæbnebord før, ikke? Som var lidt af, fordi det symboliserer skabekraft. Vi kan selv bestemme, hvad vi vil skabe. Vil vi skabe gode glæde og velsignelser for vores omgivelser, eller vil vi skabe mor og drab og ubehageligheder? Frit valg. Vi skal bare lige tænke på, at det kommer tilbage til os selv. Jo. Ingen straf, kun konsekvenser. Det er bare at sige. Nej, jeg siger ingen regler. Kun konsekvenser. Så hvis konsekvensen er, at vi har, eller årsagen til denne konsekvens er, at vi har sendt noget drabsenergi ud, så kommer den jo tilbage til os her. Det er de her to svær, ikke? Svær med og svær. Og så i stedet for at tilgive den her ubehagelighed, som kommer, så giver vi ubehagelighed tilbage. Fight fire with fire, ikke? Så skal vi bare angribe. 10 gange. Det er det, som du siger. Og hvad giver det? Det giver Nordmanden, The Grim Reaper her. Vulkan, det kan også være naturkatastrofe, alt muligt brand og ødelæggelse og krig og sådan noget. Alle vores kultur bliver totalt destrueret. Ikke? Syrien, Gaddafi, den anden er et fint land. Ikke? Det bliver totalt hamret tilbage til stenene. Tæppebummet af hvad? Danske byer? Tak. Så, hvor kommer karmaen fra? Ja, den kommer et eller andet sted fra. Men hvis vi ikke lærer at tilgive, så bliver vi bare ved og ved, og så får vi altså sådan en verden her at leve i.
En vær sig selv nærmest, ikke? Det er dommedag. Gennem indvielsesmørke, helvede eller dommedag. Skal vi ikke have fingrene op? Sværet, de to sværer gennem hjertet. Den, der ombringer med sværet, skal selv omkomme med sværet. Præcis. Og det er så karmeloven med Jesu ordene. Jo. Altså ombringer man med svær, så bliver man selv kraft. Her der sætter man det ubehageligt ud, det kommer tilbage til en selv. Og man har ikke nok kærlighedsevne her til at, ligesom, at det brænder op. Det gule flammer her symboliserer det her flammer og symboliserer kærlighedsevne. Den voksende alkærlighed. Vi sender noget ud her, og så i næste liv, så har vi fået lidt mere kærlighedsevne, så er der lidt af det, der brænder op. Vi bliver stadigvæk ramt. Jeg har ikke lært det endnu. Jeg kender den der Groundhog Day, en ny dag truer. Han vågner op hver dag til den samme seng, og så han har ikke helt lært det. Han behøver at lære det samme fejl, ikke? Øver sig. Og så bliver vi bedre og bedre. Mere og mere kærlige, kan vi se her. Den her, selvom vi har måske begået nogle drab her, og tæppet på med lignende, eller hvad vi har gjort, så sker der noget her to liv senere. Den her skæbnehandling. Skæbnebue kommer tilbage, men se, vi har lært en hel masse, vi er blevet meget kærlige, men ikke lige nok. Der er lige en lille stykke, der stadig kommer ind. Måske kommer der lige et terroristangreb på et bibliotek i Bornholm eller sådan noget, ikke? Husserne kunne ikke lige at gasset, men ikke kunne gøre nogen på lov. Så laver vi en lille gævnark. Det var faktisk det min, der kom. Men se, hvad der sker her. Her er det udviklet så meget, vi har sådan en kæmpe kærlighedsevne her. Det sidder simpelthen i vores energifelt, ligesom en sol, og brænder alt det her dårlige, vi lavede tre lidt tidligere. Alle de her ting, vi har lavet, de bliver totalt brændt op. Så vi har lært det her. Vi skal ikke ned og tæt på limbind, eller hvad det skal. Det har vi lært. Så vi behøver ikke at få den der dårlige karma tilbage. Ja, det giver, vi behøver ikke at opleve, at der nogen kommer og pumper et eller andet. Fordi vi har ligesom lært det. Vi har holdt op med det selv, ikke? Så. Det giver, du skal spørge, om du får den mange igen kan vi se her, der er det lille af nutiden, eller nutiden, det gule fortid og grønne fremtid. Og så er det udviklingsstigen her, den her trappe, den bliver mere og mere udviklet. Hvad nummer det her? 21? 20. Det er 20, 21, 22 af. Det er 22, det er det. Ja, så har vi kvitteret. 3. 22. Det er 21. Så er det færdigt. Et af de tre. Jeg har det til jer, ikke? Ja, det her, der er meget af dem her jo. Altså, det er evigt kosmiske, ja. Er det lige et spørgsmål? Ja. Nogle gange er symbolerne grå. Ja. Otto, nogle gange er de farver. Ja. Har du svar på det? Altså den der? Ja, for eksempel. Jamen, det er jo bare fordi, det ikke er noget, nej, det er måske symbolteknisk, men lige sagde, jeg har tænkt, ikke? Her, det er det materialistiske verdensbillede. Det, man ser ikke hele det åndelige perspektiv eller dimension, som er der. Man ser kun sort-hvid, okay. Bare mere end sort-hvid, jeg ved ikke. Nej, det var fordi, jeg hørte, at Martinus, han... Det kan være, hvis han så ud syg, altså hvis det var i farver, så var det klaverjant syg. Hvis det var i gråtonen, så var det kosmisk syg. Det er det. Som i det center har stillheden, evigheden, det som ikke har nogen begyndelse. Det er sket navnløs i sin natur. Vi kan kun sige, at det er noget levende. Det er det levende i os.
så har vi den her evige skabeevne igen, lilla, og så har vi det skabte i seks farver her, symboliseret i seks farver. Når vi oplever omverdenen, så kan vi kun opleve det gennem de her seks farver, altså vores seks grundenergilemmer. Vi kan ikke opleve det evige gennem det ydre. Vi kan kun opleve det evige gennem at gå ind i os selv. Altså, vi kan kun opleve guddommen ved at gå ind i os selv. Det er en indre rejse indad, væk fra det ydre. Væk fra alle sanseoplevelser og alle de der sanseoplevelser, vi har med det fysiske, følelsesmæssige, intelligensmæssige, intuition, dons og instinkt, problemer der. Fordi det, der kan vi kun opleve de der seks grundenergier, altså det skabte. Men guddommen, det evige os, det levende i os, er jo ikke skabt. Det har ikke nogen begyndelse. Så bare sæt sig ned og tænk på, hvad er det, som ikke har nogen begyndelse, er en begyndelse til noget interessant. Jeg kører lige færdig her, ja. Så tager vi bag efter, ikke? Her kan vi se, alle de andre levende væsener, de er symboliseret her, med den her hvide rand. Det er altså også et, altså det evige, det umanifesterede noget, fra alle levende væsener. Og de har også en skabeevne, og de har også de der lemmer, ikke? Er det så guddom? Jamen, alt det hvide er altid, altså alt er guddom. Ja. Ja. Så det evige er jo guddom, jo. Som også er i... Ja. Men du kan ikke adskille det. Det er jo et. Det er jo en helhed. Det er jo en enhed. Jamen, det bliver jo lige lidt adskilt, ikke? Ja, hvis vi analyserer... Men det hedder X1 og ja. X2 og X3. Jo. Ja, det tager vi bagefter. Vi vil tage en dialog. Her har vi fire forskellige udviklingstrin og deres opfattelse af, hvordan bønden er, altså deres oplevelse af guddomskontakten, altså hvordan er kvaliteten af den her forbindelse med stilheden, kernen, det levende. Det her væsen er på naturmenneskets stadie, det har meget følelse og rigtig meget intelligens. De ved ikke rigtig, hvad det er. Der er et eller andet med ånder eller et eller andet. Her er der lidt mere intelligens. Det er et religiøst menneske. Overvægt af følelser til guden. De ved, at der er en eller anden gud, men de er ikke helt lige sikre på, om man kommer til himmel, med, når man er synder og hvad er helvede og sådan noget. Men der er en eller anden form for forbindelse. Her er der en ateist. Overvægt af intelligens. Grøn farve. Gud eksisterer ikke. Det er deres tro. Der er nogle ateister, som laver kirker faktisk i USA. Som, fordi i USA kan de godt lide det der med at komme sammen søndag med kirken, det er socialt, ikke? Det er hyggeligt. Så har de lavet nogle ateistkirker for alle dem, som ikke tror på Gud. Så på benet er også nogle gange, så er det jo nogle ateister, så siger de, jamen den måde, du ikke tror på Gud på, det er ikke den rigtige måde at tro på Gud på. Vores måde ikke at tro på Gud på, den er mere rigtig din måde ikke at tro på Gud på. Er det ikke nøgen? Det er det. Ja. Så der har vi dem her. Men efterhånden, som udviklingen støder frem, så kommer der balance mellem intelligens og følelse, og så får vi en helt kosmisk... oplevelse af at være et med Gud. Vi er jo altid et med Gud. Vi er bare ikke altid bevidst om, at vi er et med Gud, fordi kvaliteten af den her oplevelse af at være et med Gud, den varierer. Okay? Med udviklingstræning. Og så er der den her med bønnen, den går ikke ind på. Det kan man selv læse i det ene verdensbillede. Så har vi igen lige et andet perspektiv. Vi kan se den her. Jeg ved ikke, om det er den rette mentale aksehældning, men altså, den er jo her, ikke? Det er jo lidt det samme, den der forbindelsen mellem det levende væsen og guddommen. Den er evig, åndelig, og altså, det er bare en anden måde at ligesom forklare det der på, vi har de der lemmer, og ja, jeg vil ikke gå mere ind på det. Det er bare en anden perspektiv på det samme, altså, der er ikke en stor forskel. Vi kan også lære om det evige verdensbillede, som vi sælger 3 bæk for 300 kroner. Alle 33 symboler,
Jeg kan lige læse den her. Fik jeg læst den her? Den evige kosmiske organiske forbindelse mellem Gud og Gudsøn 1 og 2. Og så det her, det er så ateistens verdensbillede. De har ikke den ikke-fysiske, ikke-materielle side med. De har kun den materielle side med. Og de oplever til verden sådan der. Der er noget hvad hedder det, mineralrige, nogle planter, nogle dyr og nogle mennesker. Og så er der altså ikke mere. Og når man dør, så er det sort. Så er der ikke mere. Så slutter det. Det er det svore, vi får. Det er vores form. Vi får at se. Ja. Det er materialistisk eller ufuldstændig verdensbillede. Og så har vi den her. Det fuldudviklede menneske i Guds billede efter hans lignelse. Der kan I så se, at der kommer denne ubehagelige energibølge, skæbnebue tilbage til os. Men i stedet for de der svære nu, så er der to hænder, som ligesom siger goddag. Hvis vi møder, kommer ligesom den her skæbne, denne ubehagelighed med venlighed. Og når vi sætter venlighed eller tilgivelse ud, hvad sker der så? Jamen, så får vi jo venlighed tilbage. Det vil sige, at vi er selv med til at skabe, at folk er venlige over for os. Vi har været venlige selv. Og så kan vi se, at det der ubehagelige væremål, vi sætter ud, det efterhånden bliver transformeret til at blive behagelig. Velbehagelighed, sammen. Venlighed. Så har vi levende væsen her, fordi der er en trekant. Og da Martinus var færdig med at tegne det her symbol, så var der altså ikke den her Kristus, vi går ind i. Jeg var helt færdig, og så havde han gået en tur, og så kom han tilbage, og så havde han fået en vision om, at der skulle være en Kristus, vi går ind i den her trekant. Og så tegnede altså den her Kristus, vi går. Fordi det er jo Kristus-princippet, at det salige og givende tage, det er noget med at tilgive, ikke 20 gange, men 70, 20 gange, 20 gange. Altså at vende den anden kind til, når man bliver slået på den første, eller noget af den stil, ikke? Jeg har kun to kinder, vi kunne gøre det to gange, ikke? Så jeg er vanskelig. Jeg har fire. Jeg har to store og to små. Ja. Det er jo ikke en om. Okay. Så kan vi se jordbloden her. Og I kan se, at det ligesom bliver klart lys, ikke? Skyerne forsvinder fra jordbloden. Før der havde vi jo de der brændende ilddampe og vulkaner, og det hele er bare helvede til, ikke? Men så, fordi vi er venlige, så sker der noget. Nej, det er dejligt solskinsvejr. Nej. God vejrudsigt. Ja. Det er god 5-årsprognose. Jeg har en kommentar til det. Der er 4 minutter. I gamle dage, der var væggen inde på Martinus Institut lidt længere. Nu har de sat vinduer helt ned, men der var det symbol, det var lige ved siden af til højre, og det andet med dønningehovedet, det var lige til venstre. Og der var en, der hedder til Arne Krog, der holdt foredraget i lang overræk. Så siger han, læg mærke til, hvor tæt de to. En anden ting er, at Hitler og Martinus var født inden for samme år. Og sådan ser vi mange gange her i livet, at det gode og det onde, så det er nemmere for øje på det. På en eller anden måde. Ja, at de var ikke født samme år. Man kan også se, at i måneder. Bag den her knoglemanden, ikke? Ja. I mørket, mørkeskulmination, I kan jo se, der er lys. Mm. Altså, jeg ved ikke, om jeg skal sige det på dansk, altså, men lyset er der jo, selvom der er mørke. Lyset er der. Det er også det, man kalder på engelsk. The silver lining. Altså det er noget med til enhver mørk sky, så kan man lige se, når der er lidt sol lige på toppen af skyen der. Altså lige lidt sol, ikke? Det vil jo også gælde indvielsens mørke. Ja. Jo, fordi vi er nødt til at opleve det her for at få vores bevidsthed fornyet. Ellers kan vi ikke komme herhen. Så kan vi ikke længes efter harmoni og fred. Hvis vi ikke er med af krig, og folk får slevet sten og sådan noget. Så kan vi ikke være til stillheden og freden og harmonien.
Skal vi sige, at det var nok for i dag? Ja, det var det.